Hej, det er Lukas, og Raps, det virker ikke. Så I må hjælpe mig eller et eller andet. Det vil jeg rigtig gerne have. Bam! Jeg ved ikke sådan helt. Jeg vil rigtig gerne have noget hjælp. Så ring til mig eller et eller andet. Det vil jeg rigtig gerne have. Men jeg vil rigtig gerne have, at de vil hjælpe. Så ja. Jeg vil bare rigtig gerne have hjælp. Hej hej.